så for helvede, så er der afbrænding af lorte metroseksuel bog. Lad os lige se, hvad har vi her? Vi har mand, tæm din krop. Det skal bare brændes lidt lort. Benny Friis. Det er næsten ikke fordi det er personligt, men for lotion. Semper Fidelis. Semper Morte. Semper Fidelis. Semper Morte. Man, nu begynder nogle boble derfra. Det er godt, vi har været den lægger du ud på YouTube, okay? Ej, vi så får et satanlæg på René Friis på nakken, det er så hvad det er. Og så her ved siden af, der har vi så lige resterne af vores frokost. Ja. Det er jo smukt. Oj, der er godt gang i den her, for satan. Hvor godt, mere, vi ser det. Hold kæft, jeg tror ikke det der højde, det er særlig sundt. Det er skide godt. Det er godt. Det er godt. René Friis, han smelter. Det gør han i den grad. Kom her. Det er godt. Metroseksuel litteratur. Semper Fidelis. Semper Morte. Semper Fidelis. Semper Morte. Det er smukt. Det er virkelig smukt, det der. Lige faldt med tår i øjnene. Så for satan nu, tror jeg. Nu brænder han. Børn en pad, motherfucker. Men det er han jo så ikke, fordi han er student. Han er godt oppe at køre nu. Skyld dig. Bare linsen på de kamera, det spiller bare, når det kommer til den på det. Nej, det bliver ikke sådan. Så prøv at sende det til Ivers. Hvem er det? Det er ham, der har givet mig den bog. Det er sgu da det, vi skulle bruge til til en bål op med i går. Ja, for satan. Ja, den var da godt sådan en. Der er masser af brændsel i sådan en der. Det er godt. Må jeg se. Så ondt ikke. Homon, han er det er kun det udenom, der... Ej, det skal nok komme op til ham dog. Ja. Selvfølgelig, Låsen rammer hårdt. Han er bare hardcore, ham der. Helvede, jeg har et stykke kød nu, jeg ikke har fået spist. God. Nej, den blev god. Nu har jeg filmet i 3 minutter. Skal de på internettet? Ja, det tror jeg vist nok, de skal. Nå, det er kun nok. Så slutter vi videoen her. Ja, det er jo.